vær lige op. Du skal lige høre. Hvad så? Ja, det var fordi, jeg drømte, at vi var virkelig, virkelig mange spejder. Det var virkelig sjovt. Det var det fedeste. Okay. Jeg ved ikke, det var det fedeste. Hvorfor vi ikke er så mange spejder? De ved nok bare ikke, hvad det er. Tror du ikke? Altså, tror du, det må vi med at gøre et eller andet ved det? Men tror du ikke, vi kan tage Stubbe med, og så vise ham, hvad spejder det er? Jo. Så kan alle de andre også lære, hvad spejder er. Det er det, vi gør. Stubbe, du skal være spejder for en dag. Okay, Stubbe, jeg har fundet noget til dig. En kasket først. Og så et rigtigt spejdertørklæde, så du kan komme til at ligne os alle sammen. Sådan der. Nu er det fint. Tænk mig at spørge dig, er der noget, du har misforstået? Det er faktisk temmelig sejt at leve livet som en spider. Vi kan tænde bål uden lighter, og vi lyser verden op. Spider, vi rækker hånden ud mod dig. Hånden ud mod dig. Jeg håber, du synes om at være spejder. Og nu er jeg godt nok spændt på, hvor mange der kommer næste torsdag. Det kunne være fedt at se nogle nye spejder i hvert fald. Ja, det bliver spændende.
Jeg er klar til solen. Ja, det tror jeg også, ja. Godnat, Stubbe. Godnat. Godnat.